Polkovnikova fører præsentationen an med nummer 1, Race Chip. Den vandt senest et morgentilløbende i Aarhus, hvor den viste nyvunden form. Derefter har vi Pegasus NB med spanske Sorella. Så kommer nummer 4, Odile, der køres af Alena Kemosova, og vi har jo afbud her i løbet fra nummer 3, Nero Toft, der er blevet slettet. 5 What's Up, Annette Frønes, som i det sidste løb blev nummer 3 med dominans. Hun er med igen, Heide Marie Heinzer selvfølgelig med Speedy Højlund, og derefter 7 med et Shadow, Hiltje Chalsmar, Holland. Priska køres af Laurila fra Finland. Glory Boy, Alexander David, her i billedet svenske Eva Lundahl med Sunshine Bee, så Beatrice Demoulin med New Lollipop her i de blå farver. Sagael med danske Katja Bødal, og så altså Poker med Barbara Ebischer, den sidste, som er med nummer 13. Spændende at følge her inden af EM. Kører 35 point. Heide Maria Heinzer, der kører Speedy Højlund, hun har 33 og ligger på andenpladsen, og derefter er det delt på tredjepladsen mellem Hiltje Chalsmar, der kører 7 med et Shadow, og Alena Kemosova, der kører nummer 4, Odile. Deltagerne til finalen i Europamesterskabet for kvindelige travamatørkuske er under opsejling. Afbud fra nummer 3, Nero Toft. 12 heste er klar til start. Med en forhåndsfavorit i totalitatoren her, inden det går løs i form af nummer 7, Made Shadow, der står til 4,5 gange pengene. Deltagerne er på plads og på vej afsted. Starten er gået til eftermiddagens anden løb. De åbner godt indvendigt fra 2 Pegasus NB og 4 Odile side om side mod i føringskamp. Alle hestene går fejlfrit hen imod svinget, og tæt er det om positionerne også ind igennem første kurve. Det er 2 Pegasus NB, der holder fronten fra udvendigt 4 Odile. Derefter inderbanen nummer 1 Race Chip. Udvendigt derpå har vi så også siddende nummer 6 Speedy Højlund. Ude i banen på vej frem ser vi også nummer 7, Made Shadow. 7 Made Shadow fremad mod udvendig position. De første 500 meter blev afviklet efter lige lidt bedre end 19.0. I fronten 2 Pegasus NB udvendigt nummer 7, Made Shadow. Made Shadow opgiver at komme til spids fra Pegasus NB inde bag ved 4 Odile. Fortsat fremdrift i sporene også. Er det Katja Bødal, der er afsted med nummer 12, Sagael? Jeg tror det. 12 Sagael får en ordentlig sejlads ude i tredje spor på vej frem bag ved den nummer 5 What's Up, der også er ude i sporene der for Annette Frønes. Men det er Soreder i front med nummer 2 Pegasus NB på vej op mod de første 1000 meter. 2 Pegasus NB 12 Sagael i sporene 5 What's Up. Kilometerne efter 18,7 går de side om side faktisk ud på sidste runde. Ude i sporene stærkt fremstød fra 5 What's Up, der bringer den helt frem til Pegasus NB. Forbi Sagael ind i hullet nummer 4 Odile. Tredje udvendig nummer 7 Made Shadow. Så følger der bag ved nummer 6 Speedy Højlund. Inde i inderbanen nummer 1 Race Chip. Så kommer der angreb også fra bagfeltet. Men der er mange, der vil være med her. Et kompakt felt går ned ad bagerste langside. Stærkt fremstød kommer der fra nummer 8 Priska og den finske Mervi Laurila. Midt i banen ser den ud til at tage over nummer 5 What's Up. Udvendigt også den danske Katja Bødal med 12 Sagael. Stærkt fremstød for 8 Priska i sporene. Made Shadow med ude i ryg på denne. Men det er foran nummer 5 What's Up og Annette Frønes fra Norge, der fører an. Udvendigt nummer 12 Sagael, Katja Bødal. Længere ude Priska og Mervi Laurila fra Finland. Galop rundt sidste sving så vi bagude. Var det for, jeg tror, Sunshine Bee. Men op igennem opløbet. Priska midt i banen er gået frem. Priska og finske Mervi Laurila er på vej mod sejren. Bagfra forsøger de at komme op i gear. Blandt andet kommer Made Shadow i et fremstød. Men det er Laurila, der vinder og gør det med nummer 8 Priska. Foran 5 What's Up. Derefter 12 Sagael. Så fulgte 7 Made Shadow. Og hård kamp også om de små placeringer.
Først til målstregen kom en glad Mervi Laurilatter. Var tid til en herlig sejrsgestus her med den Troels Bog trænede hest. Den har altid været rigtig glad for at starte i Skive. Priska har gået mange gode løb her på banen, og i dag går den et nyt godt, sad i køen, angreb Storarte på sidste langside. Lidt ala det angreb, som Super Grace kom i, og Priska var også stærk nok til at vinde løbet. Ja, sådan så det ud. En velgående Priska kørt til sejr af den finske dame her. Og mens de lige regner pointene sammen, ja, så kan vi jo ganske passende lige tage et interview frem mod V5'eren sammen med Morten Friis. Til en kommentar.